Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg en speciel gæst med. Kan du sige dit navn? Tanja Thomsen. Yay! Collab-tid. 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 Vi skal lave collab, og vi laver en part 1 og part 2, og det bliver, hvad piger gør uden internet. Ja. Yeah. Og jeg tror ikke rigtig, der er nogen piger, der kan leve uden internet, så skal man godt nok være meget primitiv. Men ja. Yeah. Det her det bliver part 2, så hvis I ikke allerede har set et, så skal I måske gøre det, inden I ser den her. Ja. Så ja. Der vil være link til den nede i beskrivelsen, så kan I gå ind og tjekke den. Men ja, jeg synes bare, vi skulle komme i gang med videoen. Hvem kan vi mistænke? Det må være en eller anden, der er rigtig god til sådan noget. Wi-Fi-slukning. 3 hours later. Din mor var ikke hjemme, da det skete, vel? Nej. Der var heller ikke nogen lyde, synes jeg. Det forsvandt bare. Det er bare en meget alvorlig situation, det her. Ja, vi burde gå ind til politiet eller sådan noget. Folk, der sniger sig ind i andres hus for at slukke for deres wifi. Det skulle da ikke i orden, men. Nu ved jeg det. Det var Olga! Okay, Olga. Hvor var du for 3 timer siden? Jo, jeg tror, jeg var til bingo. Vi tror ikke på dig! Nej! Du har taget vores fucking internet. Det er goddammit internet. Giv os det tilbage. Jeg har det altså ikke. Jo, du har det. Nej. Jo! Lad være liv! Vi skal nok komme tilbage og finde ud af det. 20 minutes later. Nu har vi fået vores pandekager. Hvor var du præcis, da det skete? Og lad være med at lyve. Men jeg var jo bare til bingo. Hvad er det, du siger til os? Bare glem det. Dig, Vida. Helt ærligt, hvad foregår der? Stop det der. Det er dig. Det er dig. Eller måske dig. Nej. Okay, hvad foregår der? Det var mig, der reagerede på det fra starten af. 12 seconds later. Vi er godt nok dårlige til det her. Ja, hold da. Vi kunne ikke engang afhøre Olga. Du afhører mig. A few moments later. Nå. Det har da været alligevel været ret sjovt at leve uden telefoner på en dag. Piger, så virker internettet igen. Det var altså den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Og ja, hvis I kunne lide det, så må man gerne like og komme til at abonnere. Så ja, ses vi bare med næste video. Hej hej! Det er altid med dig. Kun dig. Kan du ikke lige... Ja, pas på, ikke? Eller det må du selv om. Det er din mobil. Det sagde jeg jo. Jo. 6 hours later. Several bad puns later. 1 hour later. Hvad laver du? 3 hours later. We're different and the same.